Det er så godt det der, Mathilda. Kom så, du skal op til den sidste. Kom så, kom så. Kom så. Sæt højre fod på den lille lilla der. Sæt højre fod på den lille lilla. Og så gå op med venstre hånd. Op med venstre hånd. Venstre hånd op i den. Det er godt det der. Så den anden hånd. Så fik du den. Nu skal du bare ned.